That looks wrong, it's Precious hold of ghosts that gave the affidavit. Ja, det var de første to øvelser, ikke? De første to videoer, faktisk. Allerede. Første to, helt to videoer, ja. Ja, det er stærkt. På en time. Det er stærkt, ja. Vi har fået lavet en super fed lysopsætning her. Det var simpelthen pakket ned i et væk her, og vi er lige blevet færdige. Med det helt store shit. Med fætter. Og det er gået skide godt. Så hun er glad, vi er glade. Og du kun er glad, så alt godt. Har du den der sko på til stationen? Ja. B. Der er sgu sådan et parkeringshus hernede. Det er det, vi skal. Jeg kan tage rigtig billigt det her. Ja, ja, ligesom en... Den anden der. Nej. Hvor var det, vi holdt der? Vi holdt der 6 timer, i... eller? Ja, ingen gang, tror jeg. Ingen gang 6 timer. Var det 400 kroner? Ja, det var en billig bekendt. Så vi har fundet den nu? Jeg tror, vi har. Nu optager vi bare mennesker. Mennesker, der går i 20 minutter. Jo. Vi skifter location. Det gør vi. Det andet, der er også så mange biler. Nyt spot. Men der kommer Evi stadigvæk også. Han har kørt rundt i ring, fordi han gerne vil filme hele tiden. Han der. Det er utroligt næst. Heldigvis kom lidt ned i varmen igen, fordi det var godt nok koldt derude. Og så begyndte det at regne. Det var dejligt. Kan vi tørre ham der? Jamen hvad? Men det skulle ikke kunne lide. Hård eller sådan et eller andet. Det er nok lige så godt. Så er vi lige ved at udskyde den noget intro, eller det kan man både sige intro og noget baggrundsmateriale til et studieprogram, som en af mine kunder skal lave. Og det skal vi så tilbage nu og få klippet lidt sammen i.